Yeah. Yes. Nå, ligger du og sover? Ja, så skal jeg jo ikke forstyrre. Sov godt. Vågn så op, dit luddovne! Godmorgen! I nat flygtede den berygtede mestertyv, bedst kendt som illusionisten. Illusionisten betragtes ikke for at være videre farlig, men er intellektuelt overlegen, og man bør undgå al snak med ham. Ring direkte til politiet. Han bliver arresteret på grund af tyveri af gamle kunstgenstande og arkeologiske fund. Og nu til en sang. Det er med et lille smil til at påvære. Her. Jeg glemte lige at fortælle, at illusionisten altid tit gemmer sig under håndvasket. Nå, tilbage til sangen. Laborator! Hvor med talisman? Talisman. Nu skal du høre. Landet ligger sådan her. Farvel. Hvor med talisman? Hvorfor står du på en skammel? Hvor er mit talisman, I fucking ekstra-maker, en fucking gadegøjler? Du tror, det er fucking David Blaine, men det er du fandme ikke! Fanden! Fanden! Hvad? Fuck dig! Hvordan fanden gjorde han det? Talisman! Hvad? Der var to.
Ja, hvad er det? Haha! Okay, Frank. Nu tager jeg kraftet med fløjelshandskerne af. Kan du godt lide Michael Jackson? Nej, han stinker. Han er skør jo. Hvad mener du, han? Fuck dig! Dans! Ja, som om. Hvad? Okay, nu gør jeg det færdigt. Avada-kedavra! Ups. Okay. Nu tager vi en mano a mano. Er du med? Giv mig min talisman! Nu! Hvad fanden snakker du om, ærtegærn? Hvilken talisman? Min fucking talisman! Du prøver at flygte med den! Du giver mig den nu, hvis du har dit liv kært! Okay, for det første, jeg har ikke taget nogen som helst talisman. For det andet, grunden til at jeg flygter er, fordi jeg er hele landets politistyrke stand. Hver eneste dusør, jeg er på både Lolland og Falster i røven på mig. Det er dig og en fyr på Oslo. Du ligger i Sverige. Sverige, Lolland, hvad fanden er forskellen? Lige meget, jeg vil have en talisman. Nu! Nu! Hør nu af. Hør nu her. Hør godt. Jeg har ikke taget en talisman for helvede! Jeg har ikke taget den, så færdig dog er det vel! Jeg har ikke taget den! Men hvem har så taget den? Det ved jeg ikke, men jeg ved jo, hvordan vi kan finde ud af det. Flashback! Han har taget den. Det skulle da også åndfærdigt. Det kunne jeg sgu da ikke regne ud. Skommer. Så talisman. Den kunne jeg godt. Jeg mener, jeg kunne godt finde mig en pizza. Det kunne jeg egentlig også godt. Det er sådan med pepperoni og dej og... Nej, for helvede. Det var seriøst. Jeg har smagt det med dig. Det smager sygt godt. Og gør det vildt? Ja, seriøst. Jeg så faktisk, jeg sulten. Så vi går hjem og bestemme det med dig. Ja, okay, fair nok. Okay. Hey! Fængsel er den her vej. Næsten så. Snart. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Okay. Kan. Miss. Right. Ha ha ha.